God aften. Vi er kommet langvejs fra for at spille her i aften. Helt op fra Vendsyssel. Nærmere betegnet 12. Skov og Aarhus. I aften så spiller jeg sammen med Per Worm. Og vi har ikke spillet sammen så meget. Vi havde en maratonøver. Så vi er nogenlunde rede til at underholde lidt her i aften. Denne aften i kærlighedens tegn. Senere kommer, hvad er klokken? Kærlighedskaravanen. Men indtil da har jeg fået den store ære at varme op her på Loppen. Og det er min første sådan rigtige koncert her i København. Og jeg er meget, meget glad for, at det er her på dette sted. Tak. Den første nummer hedder Valiant. Tak skal I have. Det var Valiant.